Jeg vil her demonstrere, hvordan et R4i SDHC 3DS-kort virker. Jeg har taget et tomt microSD-kort med ind på producentens hjemmeside, hentet den sidste nye kernel og firmware, fordi man henter både det ene og det andet, når man henter ind hos dem. Lagt det hele over på SD-kortet, plus nogle spil. Det vil jeg demonstrere nu, hvordan det virker. Jeg vil lige sætte kortet i maskinen. Og som man kan se, er der kommet et billede af en ulv. Det første, man lægger mærke til, det er Wi-Fi-opdateringen, der ruller hen over skærmen. Wi-Fi Engine står der. Det er dobbelting. Når jeg klikker på den, vil den forsøge at se, om der ligger en ny Wi-Fi, en kernel, en ny kernel, der kan Wi-Fi-opdateres. Den får forbindt til serveren. Gå ind og kigger. Der lå så ikke nogen ny kernel. Derfor hopper den ind i sådan en spille-download-menu, som virker, men man går ind og kigger, hvor de ligger henne, og så får man sat op, så den kan snakke sammen med sin computer. Så hvis jeg går ind og finder noget her, siger jeg, at jeg vil gerne finde et spil, den har et eller andet, search, så går den ind og finder et spil, og siger, at den vil jeg gerne downloade, så begynder den at downloade op på computeren. Det er på sin vis smart nok. Men man skal stadigvæk sætte sit kort over i computeren, før man kan hente spillet ud. Så det er ikke noget, jeg bruger. Start op igen. Så vil jeg vise den første her, det er Games. Inden under Games, der ligger tre minestryger. Det gør der fordi på R4i SDHC 3DS er selve menuen ligeglad med, hvorhen den ligger. Den går bare ind og undersøger helt kortet, og siger, der ligger spil her, der ligger spil her, der ligger spil her, og her ligger der et spil i spil, et spil under voksen, og et spil helt ude i ruden. Og den finder den bare alle sammen, lige snart den starter op. Havde jeg lagt dem 10 forskellige steder, så havde den fundet 10 forskellige steder, så havde den fundet dem alle sammen alligevel. Og lægger jeg et nyt spil på, så når jeg starter op igen, så er de fundet automatisk, lige snart jeg går ind i spil. Jeg vil lige vise, det virker. Minestryg. Ja. Det næste, det er media. Det er til film og til MP3. Det er ikke rigtig noget, jeg har brugt så meget, men det er bare sådan en fil browser, hvor man kan gå ind, og så kan man finde den sang eller den film, man vil se. Man kan også gå ud, indtil man kommer helt ud i roden, så man ikke kommer længere ud. For eksempel her, der kan man se, at ligger mit spil, min voksen, min minestryger. Inden under hver ligger der også en minestryger. Det er ikke noget, jeg bruger til noget. Go to firmware. Ja, tak. Den sidste, det er options. Under den vil jeg starte med at sige skin. Der kan du vælge, sådan som du gerne vil have din maskinen til at se ud, og hvis nu man siger default, så bliver den lavet om til default. Hvis ikke man vil have det, så går man ind på sit skin og kører ned til den, man gerne vil have. Tilbage. Upgrade. Her der kan man se, at den current version, det er NDSI 1.43, 3DS 2.0. Den næste, det er NDSL, NDSI 1.43, og det er den samme. Så der er ingen grund til at gå i gang, men hvis jeg ville opdatere, så kunne jeg bare trykke på start, så går den i gang med at opdatere den. Og det her, hvis man kan se det vindue her, så kan den opdatere den. Hvis nu det var på en, hvis den her kort var opdateret til 1.41, og den DSI, den er opdateret til 1.43, så vil jeg naturligvis ikke kunne komme ind i den her. Så derfor siger jeg, at hvis man kan se det her, så kan man gøre det. Tilbage. Config.
Her kan man begynde at sætte sproget. Tænd og slå for lyden. Sleep, det er sådan en power battery save. Så efter 10 sekunder, så slukker den skærmen. Så kan man tænde og slukke på den. Det er sådan en lidt sjov funktion. Den bruger jeg ikke. Reset. Gå ud fra, man tænder, man resetter maskinen. Og tilbage. Vi kan lige prøve at resette den. Og hvis det virker, så var det alt, jeg havde at sige for den. Eller, nej, det passer ikke. R4i-SDHC har et kanon produkt, fordi de udsender og kernel-opdateringer jævnligt. Altså en gang om måneden. Og man kan downloade den via wifi. Så man kan hele tiden spille det sidste nye spil. Det eneste er... Nej, der er ikke noget, der er ikke noget negativt med det her. Nå. Den kunne så slukke for det. Det var det. Farvel.